Denne øvelse har til formål at træne den midterste del af dine brystmuskler. Du vil også træne dine bageste overarmsmuskler samt forreste del af dine skuldermuskler. Til øvelsen bruges et kabelstativ, som findes i de fleste fitnesscentre. Monter håndtag og indstil vægten. Grib begge håndtag og træk dem begge ned til brystet. Placer dine fødder med en hoftebreddes afstand, gerne forskudt af hinanden. Sørg for at holde et naturligt lændesvej under hele øvelsen. Start med at trække vejret ind. Skub håndtagene væk fra kroppen og pust ud. Før langsomt håndtagene tilbage imod brystet. Gentag herefter øvelsen.